Hvis man ser ind i sig selv, så ser man ikke ret meget. En eller anden tilfældig mavefornemmelse, der peger den ene vej den ene dag, den næste dag peger den anden vej. Det tror jeg ikke, vi kan navigere efter i vores liv. Vi har siddet og mærket efter og følt efter og undersøgt os selv i årtier nu, og jeg tror, vi er blevet helt følelsesløse. Så vi har brug for at vende blikket væk fra os selv og ud mod verden. Det er det, jeg kalder selvudsigt frem for selvindsigt. Når jeg ser ud, så ser jeg en masse problemer, som der skal tales om og som vi skal tage os af. Jeg ser en planet, der er forurenet, og hvor havene stiger, og hvor folk er på flugt fra krig og fattigdom. Der er nok at kritisere, der er nok at lave om på. I stedet for så sidder vi og er optaget af os selv og vores egen selvudvikling. Det synes jeg er for fattigt. Glæd dig til P1 Live X. P1 rykker ud af radiostudierne og ind på scenen i DR's koncertsal.